Hej YouTube, og det er vores anden. Ja, det er gået mega langt. Jeg fandt jern her nu. Ja, derfor skal du hakke det til mere, ikke? Hvorfor det sådan noget? Shit. Jeg tror faktisk, kyllingen, de er lagt æg. De er så mange tilbage. Ja. Hvor mange stykker? Hvor mange stykker har du? 9. Og jeg har rigtig meget kylling. Hvad? Og jeg har fundet mine mere. Du bare tilbyder det. Det kan jeg ikke. Ja, der er lige så meget til. For jeg har søgt en kylling. Hak noget sten, det nu. Kasper, hvad for hus skal du bo i starten? Og du bor i det her? Nej, altså ikke det. Det her. Her, kan du se det? Kan du se det? Det her. Det her, det kan jeg. Ja, mere jern. Så 12 stykker. Jeg kan lige ud og gå ind. Okay, vi har 18. Hvor skal vi sove? I en seng. Hvorhenne? Altså, i huset. Ja, men hvorhenne i huset? Du ser lyset der. Hvordan er det ikke en minut? Hvordan er det ikke en minut? 2 stykker 3. Hvor langt er den lige? Har du den ene på fred? Ja, det har du. Mit navn er Mario, og jeg er jeres tjener. Ris med suppe. Skaff dem lige ned trækul, nu når du er ude i skoven. Ja, 14 stykker. Men det var ligesom ikke lige det, jeg skulle bruge det til. Jeg griller de her kylling. Det er jeg allerede ikke hørt.
Jeg laver lige one chest. Jeg laver one chest. Jernkiste. Jamen så kom det herover, mand. Kovælter. Kovælter. Nej. Nej, det skal købe det. Nej. Jeg vil gå. Træk konen. Træk konen. Ja, ja, du kan på. Ja. Ko. Bare ned. Og jeg har et stykke. Jungle. Der skal vi bo. Nej, for helvede, man. Det er dumt at bo i en jungle. Nej. Det er mest smart. Jeg kigger lige om der er dumme til. Vi skal blive den der landsby. Det er stue. Nej, det er lige. Hvad det her? Men jeg skal... Jeg var lige så strid. ikke tage det. 11 bøger for 1 smaragd. 1 smaragd for 7 stykker. Grus og 1 smaragd for 5 flint. Hvor meget grus var det? Var det 10. Så er jeg jo lige for at få 5 flint på det. Fuck for dyr. Jeg har bare lyst til det. Hey, gør sådan vent. Hey. Må jeg ikke få de korte liv? Kom nu. Jeg kan godt lide at have gode ting. Du har lige ting her. Ah. Så nu har jeg 18. Mit navn er Magne, og jeg er jeres konge. I skal høre, og hvad jeg siger. Hav. Ja. This is for 15 stykker uld for 1 smaragd, mand. Hvad har du brændt? Har du noget brændt? Jeg har også set en. Jeg kan også se en. Jeg har igen det lige. På kuben! Ja. Mit navn er Magne, og jeg er dagen god på. På det her, det skal bare lige være på startmusik. Jeg begynder at lave nu. Jeg tror, jeg fandt en minibane. Sådan man kører for. Jeg laver der, hvor jeg synes, skal være. Det skal lige være nu.
Hvad laver du i brosten? Ikke allerede. Men vi laver bare en ny. Det var et kvarter. Hvad? Dårligt, vi skal lave sådan en video. Der er ikke gået et kvarter endnu. Er det ikke rigtigt, YouTube? Der er ikke gået et kvarter. Så I ser, de holder med mig. Ved I hvad? Ej, hvor irriterende der. Jeg er bare fundet lidt stille. Så bare ikke. Ja, jeg tror, der kommer noget. Fedt svært. Det er bare lige en eneste, du lige kan få gå. Også? Ej, for fanden da. Nu er jeg en lille grav til en mine, og så ligger der en mine lige ved siden af. Okay, nu er jeg taget. Ej, fanden da, så de kan mine lige hernede. Har du fundet en kiste? Nej. Her var det dårligt. Det er virkelig dårligt. Jeg vil sige, jeg er bedst. YouTube. Nej, hold med mig. Jeg ved godt, jeg er ikke engang så godt til det. Det er ikke ret godt. Det skal vi bare gå til at Diamond. Eller vi skal det skal vi bare ikke Diamond, men jeg er bare ved at have en hus. Kun ud på hesten og sove. Jeg kan ikke sove. Hvorfor? Jeg kan altså ikke sove. Jeg vil blive træt af kroppen, der er hele tiden. Nu går ikke ud. Jeg bliver nødt til lige at lade. Nej, du gør det. Jamen, så skal jeg til at... Er du klar? Jo, det må du være. Kom, det er jeg ikke. Jamen, Jamen, så må du lære lige nu. Nej! Så dum. Jamen, der er jo. Nej, kom nu åben for lagen. Nå, åben for lagen nu! Nej. Det skal du. Du er så dum. Du er så dum. Juppie! Mac. Vi stopper nu. Vi ses, YouTube. Hej, ha det godt. Det er Gustav, der snakker her. Hej. Det er faktisk min fætter, Gustav. Hej.